sagde de, sid og vent her, så siger vi, når vi er klar. Og så gik de langt ud i horisonten, og de blev ved med at skændes. Og jeg tænkte, hvordan skal det gå? Jeg sidder der med mine egne tanker, omgivet af en stor bunke sko, og jeg aner ikke, hvad jeg laver der, eller hvordan min karakter er kommet der, eller noget. Og så lige pludselig, så hører jeg i fjernet, tak! Så var jeg færdig. Men der var ikke nogen, der havde sagt action, eller værsgo, eller noget. Og så kom de der 2 gutter tilbage til mig. De skændte stadigvæk. Og jeg fik ikke en skid for det, men jeg fik den